Vi er heroppe i sammenløbet. Jeg har taget Brian Rasmussen med på noget signalkrebsfiskeri. Og der er så den formål, vi regner med at tilberede dem heroppe og så spise dem. Det her signalkrebsfiskeri her, hvordan det foregår. Hej. I dag skal vi lave lidt en pendant til nakkeræd-agtig med en lille smule madlavning lidt senere. Nu vil vi prøve at se, om vi kan fange nogle krebs her. Der er en del signalkrebs rundt omkring i Danmark, og i Vardå er de også. Det er jo en såkaldt invasiv art, som breder sig, og det kan måske have nogle uheldige følger fremadrettet. Det ved man ikke, men nogle steder der ser man bare, at det er gået den gale vej. Der er blandt andet et eksempel op fra Karbo, hvor der er virkelig mange. Og op i Nordjylland er der en å, der hedder Allingå, som er endnu mere befængt med signalkrebs. Det er de her fyre, vi snakker om. Og der er sådan meget tydeligt, man kan se, den har sådan nogle hvide pletter lige der i ledene. Ja. Og det er det, der kendetegner signalkrebsen. Den europæiske krebs, flodkrebsen der, den har ikke de der hvide pletter. Og man kan se på den her, det er en han. Den har sådan to små. Den er faktisk så heldig, den har to tissemænd. Der er ikke ret mange, der er beskåret at have det. Så det er ja, nemlig, om man så må sige. Og det vil sige, at de kan også klippe græsplænen, hvis det er. Det kan de også finde ud af. Dem har vi fanget et andet sted. Det er ligesom i tv-køkkenet, man har forberedt noget hjemmefra. De får fanget lidt længere ned i systemet. Nu prøver vi heroppe i sammenløbet og se, om der er nogen heroppe. Okay. Der er jo nogle bestemte regler for, hvad man må og ikke må. Og det her, det må alle. Men man skal selvfølgelig have statens fisketegn. Og man skal bruge fisk, der kommer fra vandløbet. Den her er en regnbue, som kommer ned fra Si Dambrug og har købt dernede. Og det skyldes, at man ikke må... Man kan risikere, at man flytter en sygdom fra et vandsystem til et andet, så man må ikke fange noget i en eller anden tilfældig sø og så bruge det som mading. Men fisk, der er fanget i åen, det kunne være, at man har fanget nogle skaller eller et eller andet, så kan man bruge dem. Man kan også bruge havfisk, altså det må man gerne. For eksempel har man noget ved ude at fiske makrel eller et eller andet, så kan man bruge noget makrel-affald. Det er sådan set lige meget næsten hvad det er, fordi de er stort set alt det inde. Men fisk, det er udmærket at fiske med. Og princippet i det er sådan set, at man sænker bare den her ned på bunden. Helst et sted, hvor du kan se den. Det behøver ikke at være specielt dybt. Og så spredes der nogle duftstoffer i vandet fra det der fiskeaffald, eller i det her tilfælde en regnbue. Og så vil vi gerne have, at fisken den bliver inden for rammen her. Så du kan lokke krebsen til at kravle ind over kanten. Og så kan du sidde og kigge. Og lige snart der kommer en krebs indover, jamen så hæver du bare, så er du fanget en. Det er yderst, yderst simpelt fiskeri, og det er vældig, vældig hyggeligt. Især hvis der er mange krebs, fordi så kan der gå sådan lidt konkurrence i det. Så kan man konkurrere om, hvem der kan fange flest i løbet af en dag. Yes. Så, bare sgu en. Se, det gik 2 minutter, så kom den første ud af hullerne. Så det tager som regel ikke lang tid. Hvis der er krebs, så kommer de... Kommer de lynhurtigt, susende. En lille fætter. Yes. Så er det bare ned igen. Så venter vi, om der kommer flere frem. Man kan mange gange se, så kommer de ud af sådan nogle små huller. Og de vil meget gerne være sådan, hvor der er sådan noget mudderbrink og sådan noget der, hvor de kan grave huller ind under. Og der kan man simpelthen se, at de kommer susende ud. Nogle gange så bor de nærmest i lag. Går lidt længere ned af åen her ned omkring det kaldes mejeriet. Christiansminde gårdmejeri ligger dernede, det gamle gårdmejeri. Dernede, det er der er der temmelig mange krebs. Og der kan man lynhurtigt fange sig af måltid. Se, der har vi en hæderlig fangst, og nu skal de sådan set bare koges.
Så det bliver næste step, så det kan gå forholdsvis hurtigt, hvis man fisker det rigtige sted. Ja, jeg er i gang med at lave noget kaffe. Og Brian, han er ved at koge noget vand her, tror jeg. Ja, det er jo ikke længe før det også går. Ja, se, når man koger krabs, så er det vigtigt, at vandet det er varmt. Fordi krabsene, de skal helst dø med det samme. Og vandet, det skal egentlig være godt salt. Jeg plejer også at putte noget sukker i, det har vi glemt i dag, så det udlærer vi. Og så tager vi ellers krabsene her og plumper dem i. Og vi koger måske halvdelen af gangen her lige, fordi temperaturen den kan godt falde lidt. Der var lige lidt grøntsager, det gider vi ikke have med. Der. Så på låget. Så skal de have cirka 4 minutter. Se, så har vi det første hold. Krabsene, de er kogt. Nu er det været hjemme, så jeg bare taget en stor gryde, og så har jeg kogt dem alle sammen i et hug. Nu er vi på feltfod, så lidt mere primitivt. Nu er lige den sidste her. Så kommer andet hold her. Prøv at bare lige et mere. Hvis så er de første kogt her, så får de den der flotte røde farve. Og se, i dag skal vi lave risotto. Så nu skal de egentlig bare køle af, og så piller vi dem om lidt. Men udover krabs, så skal vi jo have lidt, der skal lidt løg i. Risotto er egentlig meget, meget enkelt at lave. Krabsene, de skal have cirka 4 minutter. Ja. Ja. Så løgene, de skal lige snittes lidt fint. Og så skal de sådan set bare op i en gryde sammen med lidt olie der. Den kan vi lige så godt hælde på med det samme her. Så har vi lige gjort gryden ren, den vi har kogt op. En god slat olie, almindelig olivenolie. Tænder vi lige for gassen. Så løgene, de skal ikke brunes, de skal sådan set bare lige blive klare. Og det her, det er verdens største skærebræt, vi har taget med her. Det er fordi Per han har glemt at tage det skærbræt med, det jeg bad ham om, men sådan er det jo. Det er ikke altid nemt at have sådan nogle assistenter med. Men det lever vi med. Vi har alle fejl og mangler. Det har vi. Nemlig. Så rydder jeg de første lige der. Og udover løg, så skal vi have svampe i. Det er nogen fra sidste år, nogle tørrede rørhatte, der er lidt Karl Johan og lidt brunstokket, nogle sommerrørhatte, hvad der ellers er. Og dem har jeg udblødt i noget varmt vand. Det tager lige 3-4 minutter, så er de sådan set bløde nok. Og det vand, svampene lige er udblødt i, de indgår som en del af den fongen, som risottoen den skal spædes op med lige om lidt. Så starter vi lige med at klare løgene her først. Og hvis nogen har set Jørgen og Nikolaj, så tog det Jørgen 5 år at lære at snitte løg eller noget i den stil.
Men her er den også blevet god til efterhånden. I hvert fald hvis man spørger ham. Ikke sikkert Nikolaj synes det. Nej. Så, og så har jeg sådan en lille grydeske her. Den har vi der. Nu kan du høre, at det begynder at syde lige så stille hernede. Så den der tong der, den vil vi egentlig gerne have til at koge lidt ind. Lige en lille hvidløg, bare lige til at give lidt mere smag i den konge der. Og så har jeg en lille smule safran, et eller andet sted, en bøtte der. Og det. Safran, den er meget kraftig smagende, så der skal man lige være lidt varsom. Så bare lige en lille smule i. Det er på sin også verdens dyreste krydderi, så det giver lidt sig selv. Så kommer der lige kongens hemmelige våben, snyde genvejen til bouillon. Nu var der noget grøntsagsbouillon her. Og så skal vi have til at have nogle ris lidt til det her. Og det er sådan nogle, en slags grødris i virkeligheden, man laver risotto af. Det er lidt passende, så også to. Lidt mere kan vi godt spise. Der. Det er i virkeligheden sådan lidt en slags risengrød-agtig et eller andet. Den cremede konsistens, man vil opnå med det der. Nu skal risene, vi skal lige have lov at suge og olie til sig. Man kan se på risen, når de er ved at være færdige, så bliver det sådan helt klar i det. Og når det er sket, så får den lige en chat hvid i. Og så er det egentlig sådan en meget, meget hyggelig proces at lave risotto, fordi man kan sidde og drikke en lille glas hvid i, mens man venter og spæder på. Og vi fik 35 eller sådan noget. Ja. Det her det er rent genbrug. Det her det er gamle glas. Hvis det er en vinflaske, den der. Det her, det er en vinflaske eller en ølflaske. Det er sådan set, de er skåret med en glasgær. Og så er de slebet bag, så det er nogen, min søn har lavet til mig i julegær. Ja, skål. Så nu er vi ude i naturen her, så kan det godt være lidt svært at styre varmen, når nogle af løgene har fået en lille smule farve. Det var egentlig ikke meningen, men nu er det som det er. Og det der, det koger helt vildt. Det var det med risene. Så får den lige sådan en chat. Ja, den får ret. Vinen den er med. Det her det er en meget fed ret. Der er nogen, der putter smør i til sidst også. Det behøver man ikke, men det kan man godt, hvis man har lyst. Der er også nogen, der bruger mascarpone og putter i. Så vi putter kun parmesanost i. Ja. Men vinen den er med til at balancere det fede der. Den syre, der kommer fra vinen. Ikke? Så nu skal vinen egentlig bare have lov at koge ind, indtil den stort set er væk.
begynder vi at spille med det fang der bag. Stille og roligt. Kan du slukke i fang? Ja. Det behøver at være finhakket fiskebid. Ja, det er bare et rent tilføjning her. Vi tager lidt salt. Jeg har også et par peber her. Det er frisk kværnet hjemmefra. Ja. Du kan godt have taget peber og kværn og saltkværn med. Det er måske nemmere at have det, når man skal begynde her. Ja. Så skal vi bare lige have en stegeskorpe, den der, så er det lige en klar. Okay. Og så kan vi imens pille paps og nemme, og klar til retten. Papsen skal bare i til allersidst. De er sådan set tilberedt, så de skal egentlig ikke have mere varme som godt. Skaldyr har det med at blive sådan en lille sejt, hvis det kommer for meget. Der sidder lige sådan en tarm herinde i kraften der, den skal lige ud. Ja. De er nyfanget. Hvis nu man havde fanget dem, og har haft dem gående hjemme, man kan have dem gående hjemme i noget ferskvand. Bare sørg for, at der er ild til dem. Det kunne være rindende vand, eller det kunne være en akvariepumpe eller noget. Så kan man have dem gående i ferskvand. Så på den måde, så tømmer de tarmen, så der ikke er sådan urenheder på samme måde, som når de lige er fanget. Det er i hvert fald vigtigt, at man har fanget dem, at man skyller dem. Det kløerne skal man også huske. Sikkert sidder faktisk i kløerne. Okay. Det er forholdsvis enkelt at pille en krebs. Jamen, jeg skal se, hvordan du gør det. Brækker lige hovedet af først. Og så tager du fat her på de der. Der sidder sådan nogle vinger hernede nu. Ja. Så får man den til at knække. Nu vil den selvfølgelig ikke. Den der. Sådan der. Så brækker du dem af. Så kan du lige trække den ud som regel. Det gik så ikke med her gang, men det gør det som regel. Ja, når man skal vise det, ikke? Ja. Så er svampene sådan set ristet, så skal de ikke have mere. Så kan vi godt slukke for dem igen. Det der, det er så den, du brækker. Det her, det tager du væk, ikke? Jo, du brækker den af lige her midt på. Ja. Nå, ja. Sådan der, det kan ikke bruges til noget. Ja, jo, kløerne. Jo, ja. Resten kan sådan set bruges til at lave det mest forrygende skaldyr fange suppe. Nå, men jeg er nødt til lige selv. Skal du bare dem herover igen, eller hvad? Jeg har bare smidt dem op i fangen, så kan de ligge der. Deri? Ja. Men jeg skal jo se den her, eller hvad? Hvad så? Sådan her? Ja, bare bræk den. Simpelthen bare bræk den over her. Ja. Hvad så? Så brækker du skallerne af for undersiden her. Nej, oversiden eller hvad? Nej, undersiden. Ja. Ah, det får jeg da ikke af. Ja, der skal nok lige nogle stykker til, jeg kan. Ja. Og så lige ud med den sorte tarm der. Den gider vi ikke at spise. Nej. Så kan vi se, om vi får den ud. Der er en ordentlig basse her. Ja. Hvordan er det her? Ja, så tager du fat i de der sidevinger der. Jamen, når selve tarmen, der, ja, den sidder oppe i ryggen på den. Ja. Eller hvad det hedder, sådan en dyr. Ja. Den får jeg alligevel. Yes. Det var det.
Ja. Ikke godt? Ja, det var det. Som sagt, så kan man lave super lækker suppe, bisk af de her skaller her. Så hvis man har interesse i det, så kan man faktisk gemme dem her. Gemme alle skallerne, gemme kroppene. Mm-hmm. Og så kan man lave sådan en super lækker suppe af dem. Og så kan man samle sammen, til man har nok. Og så lave en ordentlig brydfuld krabsesuppe af det her. Okay. Oi. Hvad er det? Det er spab. Spam. Du kender Monty Python der, så... Kan vi gøre noget at komme på kød, eller hvad? Hva? Jamen, vi kan lige skylle dem lidt til sidst, hvis det er. Nej, jeg skal ja. Lige skylle mine fingre. Ja. Jeg tager lige en lækker yep. derovre lige. Kan vi spise op med? Så skal man jo huske, at man har lige et lille vin her, man lige kan drikke lidt af okay, indimellem. Okay, jeg skal lige huske. Det er lige gemt. Ja, nu er der to sissemænden her, så der kommer han ud af dem nu. Ja. Det er lige satan. Jamen, de formerer sig forholdsvis hurtigt, de her krebs her. Den europæiske flodkrebs, som er uddød rigtig mange steder i Europa. Det skyldes en virussygdom, et eller andet, noget man kalder krebsepest. Og det har taget livet af rigtig mange af de krebs. Og så indførte man den her art her, den amerikanske signalkrebs. Fordi der var et marked for krebs, og... Så nu er det ved at være færdig risottoen her. Vi har puttet svampen i, som de blev lige ristet sammen med lidt hvidløg. Mm-hmm. Per, han har siddet og revet en halv parmesanost, eller en granaost, lige der fra Netto. Ja. Mm-hmm. Der er cirka 100 gram parmesanost. Ryber i her. Og så skal vi lige have lidt revet citronskal i, også lige til at... Mm-hmm. Det giver lige det sidste pift. Det er sådan en frisk smag til. Det gør det egentlig rigtig meget mad. Jeg bruger rigtig meget citronskal i mit varme køkken. Ja. Man skal kun tage den gule del med. Den hvide, den er, noget bitterstof i der, så den tilfører ikke noget godt til maden. Der. Nej. Den selve skallen der, den er... Ja, den er super lækker. Ja. Så får osten lige lov til lige at smelte, og så er retten stort set færdig. Og så putter vi bare lige krebsen i, som det aller sidste. Mm. Jeg vil lige smage til, om der måske skal have en lille smule syre til lige at... Mm. Der. Ej, så lige ned i min ro. Så lige ned i hvidvin. Nå, undskyld. Så er krebsen i her. Det bliver meget stærkt. Ja, det må du undskylde, lille ven. Det var ikke meningen. Krabserisotto. Hvis nu vi havde været lidt fremme i skoen, så havde vi selvfølgelig haft et eller andet grønt drys. Jeg var nede og lede efter noget vandmønte, men det groede selvfølgelig ikke lige her. Det var der masser af et andet sted, men ikke lige her. Der var ikke noget så. Det undlader vi. Ja. Det kunne altså se lidt fancy ud med lidt grønt på. Det er til noget lever op af. Nej, det er til nej. Jeg ville egentlig have haft ristet noget brød også, men det kan vi stadigvæk nå, hvis vi lige tænder for den der. Men så kan vi gøre på en af de her tørre en her. Ja, vi bruger den pande der, for vi gerne have noget olie på også. Det er han lige godt i panden. Okay. Og hvis det her det virkede, så kunne man jo også tænde... Åh, for satan, nu kom det.
En god chat. Det er sådan der. Ja, det er måske rigeligt, men det er godt nok. Ja. Yes. Så kan vi lige smide lidt hvidløg ned i olien der, og så kan den lige trække lidt smag ud af det også. Ja. Den kan godt klare to. Nu har vi taget hvidløg med. Man skal lige huske at passe på med saltet, fordi osten er også, der er også en del salt i det, som man ikke lige bare tænker, at nu skal bare have en masse salt, og så putter man ost i, og så er det blevet for salt. Jeg har sådan med salt. Det kan man godt, der findes milliarder andre brød, hvorfor bruge lige salt? Og men salt. Salt skal jeg bruges, men salt. Man behøver ikke at blive ved med at bare at hælde salt i. Nej. Det er for mig at se en lidt dum ting, synes jeg. Jeg har det lidt sådan, når folk de sidder ved bordet, og så tager de saltet, og så hælder de det på, inden de har smagt på maden. Altså, især hvis det er mig, der har lavet maden, så kan jeg godt blive sådan lidt træt i mit ansigt af. Altså, fordi kokken, han har jo smagt maden til, altså formentlig har han smagt maden til, ude i køkkenet, og vurderet, at der er salt nok i. Så er der nogen, der måske skal have lidt mere salt på, men nogen de tager bare ukritisk, og så hælder de ekstra meget salt oveni, og så dør smagen stort set, ikke? Og så smager det bare salt. Ja. Ja. Så kunne lige så godt have købt en pose salt. Så er nogen, de bliver ikke inviteret igen. Nej, så kunne lige så godt bare have købt en pose saltstænger og sat på bordet til mig. Ja, det kunne man lige så godt. Ja, nemlig. Så der er vi der 100% enige. Yes. Men det var så tv-køkkenet, og lige om lidt, så vil vi sætte os hen til bordet og spise vores... Ja. Vi kunne også spise her. Skal vi det? Det kan vi også. Kan du hente tallerkenerne derhenne? Ja. Jeg har også nogle gafler med. De er ligger vist deri, tror jeg. Og sådan et forholdsvis kedeligt brød kan lige svinges op til at blive lidt mere spændende ved lige at få sådan en gang. Olie og varme på vores stegepande. Ja. Jeg har husket, at det er lidt skulle større, hvis det var. Ja, men det har jeg sådan set også. Det er jo bare fordi, så skal jeg jo til at vaske endnu mere op, når jeg kommer hjem. Nej. Nå, det er der, den hænger. Ren og skære dogenskab. Øj, det her, det glæder jeg mig til. Og det er jo ikke særlig kompliceret, det her. Jeg ved godt, jeg har været ude og samle svampe og sådan noget der, men dem kan man altså også købe færdige. Det behøver heller ikke lige at have været svampe, det kunne have været så meget andet. Ja, ja. En gang friske ærter har været super lækkert i det her også. Skal vi lige prøve at se, om vi kan fisse dem? Ja. Det er du bare styr på. Ja. Jebba. Hvad så kan det spises? Jamen, skål. Ja, skål. Det kan bare anbefales.
Det smager godt. Er det nu været en eller anden fancy café i København eller restaurant, så har du måske givet 200 eller 300 kroner på sådan en ret her. Mm. Altså hvis der er nogle knogler ben, så er det dig, der ikke har pillet dem ordentligt. Det siger bare. Jamen, siger det er ikke mig. Jeg siger ingenting. Nej. Jamen det skal nok koste 300 kroner. Det skal ikke undre mig. Der er alligevel også noget arbejde ved. Men altså, ja. Det er jo ikke noget, jeg synes, der gør noget. Nej. Nej. Nu sidder vi og hygger os med det også, og det er sådan noget, jeg synes, det skal bruges til. Ja. Ja, jeg vil sige rigtig mange tak for mad. Brian Rasmussen, han er rigtig kokkereret i dag. Og så en gang signalkrebs, det vil jeg da egentlig varm anbefale til en gang risotto. Det smager rigtig godt. Ja, og som sagt, så kan man jo bruge krebs til utallige retter. Det er jo ikke kun lige det her. Der er virkelig mange muligheder. Der er jo det der sydstatskøkkenet, Cajun-køkkenet, som nogen kalder det også. De bruger rigtig mange krebs, og de tilrører krebs på virkelig mange spændende måder. Så det er bare at komme i gang. Ud og spørge nogle lodsejere, køb nogle krebsebrikker, og kom i gang med at fiske. Ja,